velkommen til en video. I dag har vi Molly Team, og jeg har min søster med mig, og jeg har vist fået min Molly i level 10. Og i dag skal jeg spille med min søster. Hun har også Molly. Siger du hej? Hej. Og i dag så skal vi spille 2 matches eller 3. Og vi kommer til at vinde det her. Det siger jeg bare. Vi smutter skam lige herover. Okay. Vi skal ikke åbne dem nu. Jeg skal ikke åbne dem. Det er et guldspil. Det kan vi godt bruge. Så... ja. Jeg håber, I vil like den her. Hvis I elsker super, eller hvis I bare vil like den. Så tænker jeg, at det bliver meget fedt. Så skriv ned i kommentaren, hvis vi skal lave flere videoer. Med 2 dyr på et hold. Altså for eksempel med fuld mobility eller noget andet. Og vi gør virkelig vores bedste. Tak for det. Der var en chat. Så... og der var en chat. Og I må også bare skrive, hvis Tristan kun skal lave en video, for hvis jeg ikke er hjemme hos min mor. Guldchatten. Ja, guldchatten. Der er guldchatten. Skal jeg have et kæde? Ja, du må godt. For jeg er alligevel også lige om 10. Ja. Jeg kommer til at tage et kæde. Altid dales. Ja. Så. Sæt traps med al healingen. Eller. Så meget det her. Nå, lige meget vi smutter. Nu skal jeg også bare skrive, hvis vi skal lave nogle andre videoer. Nogle andre spil. Med et fuldt team. Og noget andet. I stedet for Molly. Og jeg har faktisk lige fået den her i level 10 i dag. Vil I vide hvordan? Det tror jeg gerne, I vil. Jeg fortæller nu. Det hele startede faktisk med, at jeg var i gang med at klare et Halloween-event. I ved, hvor man skulle smøre de der tønder. Så fik jeg smadret over 500 af dem. Så jeg fik 2 Legendary Crates, 2 Emerald Crates og 5 Golden Crates. Det var sejt. Så sådan fik jeg alle de her penge til min Molly. Jeg fik dog 250 til min Molly, og så fik jeg også 250 til min Henry, altså min Kramus. Og min kæmpe og kæmpe mennesker. Men jeg er ret god. Der er en trister. Ikke så meget længere. Nej. Nej, nu dør jeg. Aldrig efterlade sin... man må godt efterlade sin teammate. Men... Hvis nu. Ja, det er. 13 kills. Wow, det var sejt. Jeg sagde jo, vi ville vinde. Og jeg fik 2 kills. Jeg fik lidt i bare 13. Jeg har faktisk aldrig brugt min Molly. Men også helt ny for dig. Ja. Så. Altså, vi kan også bruge et fuldt team Nyx eller noget, fordi jeg har også en level 8 Nyx. Nyx er mega god, så hvis vi får minus. Nej, det er fint nok. Vi når også med Molly teamet. Det klarer godt med. Og jeg har pandaen. Har du hjertestarter på? Jeg tror ikke, jeg har hjertestarter. Prøv at tjekke. Jeg kigger lige. Nej, det har jeg ikke. 2 runder mere, og så stopper vi videoen. Ja. Altså.
jeg har glædet mig meget til at skulle lave sådan nogle super videoer. Og ja. Jeg kunne godt tænke mig den. Ja, jeg kunne godt tænke mig den der kudskrift. Den har altid været min pris. Never mind. Stand level 10. Er noget. Okay, Ronja, vi skal vist time om at dræbe nogen. Men vi er væk. Jeg er lidt liv, og jeg er intet hele. Og jeg har mega lidt liv, så... Nej! Nej. What? Den døde skam, men vi døde skam også. Tomatos. Så trykker vi bare... Jeg fik 5 minus. Så. Jeg trykker skam ready igen. Jeg skal lige... Det er noget. Så... Sådan. Okay, nu vinder vi. Det gjorde jeg ikke, det der. Nej, den blev changed til 3 nu. Men det er lige meget. Så må det bare blive også 3. Eller, hvem end der kommer. En rev. Det her, det er vores sidste match. Men så er det bare sidste match. Ellers er det bare forhold. Eller kunne vi måske tage en til? Det skal ikke at tage en til. Vi tager nok måske en til. Hvis vi vil en til. Så. Jeg kommer ind til dig, Tristan. Jeg er bare i gang med at dræbe 2. Og nemt. Også en video, så... Nå, vi spiller rent faktisk super. Undskyld, der lige kom en lille afbrydelse der. Det var bare nogle venner, vi havde. Og min mor. Det har vi skam også at gøre. Og jeg... Den vil jeg da gerne dræbe. Bare dræbe den. Og nu skal vi væk. Nå. Ikke på min vej. Men jeg er ikke så god, at huske det. Nå ja. Vores lille ven er vist død. Jeg kommer vist også der, du ikke tror. Nej, det tror jeg ikke. Ja! Vi skal også lige hele vores ven. Han er altid til hjælp. Vi hjælper altid, hvis I vil spille med os. Så skal I bare skrive, hvad jeres... ID. Ja, hvad jeres kode er. Så kan vi godt være venner med jer, hvis I vil. Kun måske fordi, at ID'en skifter jo nogle gange. Nu gør jeg. Nej, du gør ej. Og han var bange i dag. Ja, vi vandt. Du er skam nemt. Weekend. Skal vi tage en til runde? Ja. Det kan vi godt. Bare for dem, der ser derude, skyld. Ja. Vi gør det for jeres skyld.
Så. Næste episode, så bliver det Henry og... Molly. Jeg har ikke lavet Henry og Molly. Du bruger Molly, og jeg bruger Henry næste video. Så I har fået en lille intuition til, hvad der sker næste video. Og der kommer også en lille, så er det en rev og rev. Det kunne godt være. Det kunne man også prøve. Det skal jeg kunne ikke, at vi skal det. Ja, det er sammen med det. Ja, men det kunne jo godt være, at du var mikro. Og personerne her er i level 10. Det kan godt være, at vi går væk. Måske. Vi går kun efter guldsætten. Ikke altid. Wow. Ja, så. Jeg tænker bare, at vi bliver jagtet for evigt. Vi fik healingen. Vi skal dræbe ham der. Vi skal dræbe. Jeg dræbte ham. Vi skal ikke gøre, så nogen redder ham. Vi har brug for healingen i hvert fald. Han var deres teammate, så... Der er en guld golden. Den tager du lige. Nej, det tog min ven. Vi skal droppe de her. Der. Der kan spørge. Han har guldsætten. Nej. Nej. Jeg fik den. Ja. Også fordi, jeg tror jeg er nummer 13, fordi jeg er i level 10. Ja. Fedt, hvad? Nå, hvordan kan det der? Hvordan kan det der? Han er ikke Henry. Han er Nix. Så hvordan har det der? Det er fordi han har købt den. Men man kan kun have... Det vil sige, hvis han ikke har Henry på, kan han ikke bruge emojis for Henry. Så det burde han faktisk ikke have. Nå, den glitch. Jeg kender godt glitch. Det er en af dem glitch. Jeg har to helt stykke sige. Bare skriv noget i kommentaren, hvis I elsker super. Eller godt kan lide det bare. Ja. Altså, man behøver sådan set. Behøver ikke at skrive, men hvis I vil, så bare gør det. Jeg tror ikke engang, de kan. Jeg tror, min mor slår det fra. Det er det, der er lidt irriterende. Hvor er det sidste? Der. Ja, de var lige der. Det var bare en af dem. Ja, det var. Det var den sidste. 9 kills. Og jeg vil så sige, at det var så alt for i dag. Og så ses vi i Super næste gang. Hej hej.